Hej Niklas. Hej Tobias. Velkommen til Tobias Gøjle Show. Kan du lige fortælle kameramanden, når du laver den sådan højt op i luften, så jeg lige er klar? Ja, nu det jeg vil gøre nu, jeg vil kaste den rigtig højt op i luften, så jeg kan. Er du klar? Virkelig flot. Så vil jeg lave foden her. Vup. Så vil jeg lave den her. Vup. Så vil jeg lave det, hvad hedder det, pyramide, tror jeg nu. Det lyder meget godt. Og nu vil jeg lave et trick, som ikke engang de asiatiske små børn kan lave. Det er et trick, jeg selv opfundet. Hey! Det fremstår som kæmpe der tog. Og nu, prøv at se, nu kører den på, nej, ja, vi kan også lave elevator. Vi ser elevator. Og meget lille elevator. Ja. Ej, okay, vi kan også lave den her, hvor jeg griber en baglæns. Så hvor over.